Hej med dig, og rigtig velkommen til din klaverjant, Vicky Storot. Det her det er min YouTube-side, og der vil jeg simpelthen hver måned uploade de 12 stjernetegn gratis til fri afbenyttelse, så du kan blive klogere på dig selv. Det er generelle læsninger, så ønsker du at få en privat læsning, er du altid velkommen til at kontakte mig. Jeg er så glad for, at du nyder at få de her videoer og del endelig med dine venner, med din familie eller kollegaer. Det kunne være, der var et budskab til dem derude et sted. Der er mange, der har spurgt mig igennem tiden, hvad der i det hele taget fik mig til at starte hele den her proces med at gå offentlig med vinterråd. Og, øh, og der vil jeg bare lige fortælle dig kort, at øh, tilbage i november 2017, der sidder jeg øh, og snakker med min mor, og, øh, og så får hun en blodprop, mens jeg har en i røret, og jeg tror simpelthen, hun skal dø. Øh, jeg går fuldstændig i chok. Jeg er øh, på mit øh, første år på sygeplejestudiet. Og, øh, øh, og hele min, min verden bryder sammen. Og det bliver, det bliver ligesom den tid, hvor jeg beslutter mig for øh, december 2017 at oprette din klavoyant vikisterot. Og jeg havde intet andet formål end at vise verden. Øh, min tarotkort jeg tænkte hvis bare der er et menneske en sjæl der sidder derude på den anden side og finder det interessant det som jeg skriver så er det det hele værd men det var, det var ærligt talt ren egoisme der fik mig til at, øh, at starte det op fordi jeg selv havde brug for det jeg tænkte blot jeg har brug for det måske der er en anden der sidder derude der også har brug for det sådan der, så havde jeg i løbet af en måned 500 følger. Og, øh, og i dag, der sidder jeg to og et halvt år senere og lever af at lægge til råd, øh, hjælpe andre øh, i svære situationer, hjælpe med blokeringer, hvor er det, der er udfordringer. Og, og hvor er det i virkeligheden, at vi skal ind og arbejde med os selv, for at vi kan komme over de her blokeringer. Så det er bare en meget kort forklaring på, hvorfor jeg sidder her i dag, og hvorfor jeg giver de her månedsvideoer. Jeg synes, det er hyggeligt. Jeg synes, det er spændende. Jeg er ikke astrolog, øhm, og jeg har ikke en astrologisk uddannelse. Jeg er uddannet social og sundhedsassistent næsten sygeplejerske, men jeg blev ikke helt færdig. Jeg stoppede altså øh, cirka et et halvt år inden min øh, min bachelor eksamen. Øhm, men, øh, men jeg er tarotter, som jeg kalder det, eller tarotterblækker, som der er nogle andre, der kalder det. Øh, og, øh, og det, er, det er simpelthen det, jeg lever af i nu. Så tøv ikke med at kontakte mig, hvis du har nogle spørgsmål, nogle, øh, noget, noget du gerne vil vide, noget du gerne vil blive klogere på, øh, så vil jeg gøre, hvad jeg kan for at hjælpe dig på vej. Tusind tak, fordi du følger med, og tak fordi, at du øh, er her på siden. Øh, jeg er rigtig glad for at se dig. Kan du have en fantastisk dejlig dag. Hej hej!